Kære sælger, i min optik er vi alle fagnørder, og det kan vi være stolte af. Vi har stor ekspertise inden for vores felt, og det vil vi også være kendte for i fremtiden. Jeg vil præsentere 3 nye tiltag for dig i dag. Den første er introduktion til en ny og spændende kommunikationsplatform. Den anden er omkring kompetenceudvikling, uddannelse og træning. Og den sidste er vores nye kampagne. Det medie, du sidder og kigger på lige nu, er vores helt nye måde at kommunikere på. Vi vil nu og i fremtiden forsøge at blive mere åbne om tiltag i virksomheden, og vi vil forsøge at involvere dig meget mere. Efterhånden er det langt imellem vores butikker. Vi har derfor valgt at bringe dig nyheder og kampagneinfo på en ny og anderledes måde. Vores nye platform giver os mulighed for at lytte meget bedre til dine ønsker og forslag til forbedringer. Det er meget vigtigt, at du skriver til os med konstruktive forslag, ris eller ros. Og nu til punkt 2, som handler om kompetenceudvikling, uddannelse og træning. Som sælger er du foregangsmand for vores forretning. Du går forrest og møder hver dag vores kunder i øjenhøjde. Du er vores vigtigste aktiv, og uden dig intet salg. Vi ved også, at udfordringen i butikken hele tiden skærpes. Vi ved, at den konkurrence, du møder blandt vores kolleger i branchen, er ubarmhjertig og hård. Der er daglig kamp om kunderne. Der er ingen tvivl om, at hvis vi vil fortsætte med at være vores kunders foretrukne leverandører, må vi hele tiden udvikle os og finde nye nicher, hvor vi kan gøre en forskel for kunden. Med 1 eller maks 2 mand på gulvet har vi brug for din ekspertise i dagtimerne, og som du selv ved, har vi haft svært ved at udvikle og uddanne dig som sælger, da det stort set har været umuligt at gøre det i arbejdstiden. Vi introducerer nu en helt ny type uddannelse og træning for dig, som skal være med til at gøre dig endnu mere kompetent i dit job, end du er i dag. Du vil opleve, at vi rykker ved de grænser for, hvordan traditionel træning og uddannelse fungerer. Vi introducerer dig for et helt nyt uddannelseskoncept, kombineret læring, også kaldet blended learning. Størstedelen af undervisningen vil foregå online, både for dig alene og i grupper med de øvrige sælgere. Det nye uddannelseskoncept giver os langt flere muligheder for at uddanne dig. Du vil få meget mere at vide om det her spændende tiltag senere. Og nu til 3. og sidste punkt, som handler om vores nye kampagne. Fremadrettet vil alle vores kampagner blive præsenteret på den her måde. Vores nye kampagne bliver et frisk nyt pust. For hver 5.000 kroner du sælger, giver vi et gavekort på 500 kroner til en af udvalgte lokale butikker. Det bliver din opgave at udvælge de lokale virksomheder, du og dine kolleger vil samarbejde med i jeres område. Vi tror på vigtigheden af at fokusere lokalt, da det er lokalt, at de fremtidige kunder skal findes. Et eksempel kunne være, at kunden køber for 50.000 kroner varer hos dig. Det vil udløse gavekort for 5.000 kroner til en anden lokal virksomhed. Ikke nok med, at den udvalgte virksomhed får opmærksomhed rettet mod dig som en god samarbejdspartner, jamen så tror vi også, at det her tiltag vil give stor opmærksomhed lokalt blandt kunderne. Dette var umiddelbart ordene for os. Vi håber, at du vil tage godt imod vores nye måde at kommunikere på, og jeg håber, du får en rigtig god dag i butikken.